Saml spredåser fra lageret i Dirty Docks eller garager i Pleasant Park, og man skal samle to. Og jeg har tænkt mig at tage hen til Pleasant Park, fordi de er lige lidt væk, så har jeg forhåbentlig en chance for, at jeg ikke bare dør med det samme. Men ellers så er det en okay nem challenge, også til 30.000 XP.